En af de ting, jeg interesserer mig allermest for, det er, hvordan at vi interagerer med hinanden, når vi møder kunder og når vi møder andre mennesker. Og en af de ting, jeg har fundet ud af, der påvirker rigtig meget, hvordan du bliver oplevet og hvordan jeg bliver oplevet, det er, hvordan vi hilser på hinanden. Så det her blogindlæg, det handler om, hvordan at du hilser på den gode måde med andre mennesker. Det er faktisk overhovedet ikke så svært. Især hvis du er ude som sælger, så får du nu nogle rigtig gode råd til, hvordan du bedst hilser på andre mennesker. Det starter naturligvis med, at du smiler. Og det bedste smil, vi har, det er med tænderne. Og selv at hvis vi smiler falsk, så vil smilet meget, meget hurtigt blive ægte. Det gør det, fordi at følelserne følger med kroppen. Så hvis kroppen stiller sig i en positiv position, f.eks. et smil, jamen så vil smilet faktisk blive ægte meget, meget hurtigt. Så du skal smile, og du skal smile med tænderne. Sådan her. Selvom det måske virker sådan lidt mærkeligt, men det er fordi, du vil meget, meget hurtigt også faktisk blive gladere af at smile. Det næste, du gør, det er, at du rækker hånden lige frem. Altså lige frem. Ikke sådan her, og ikke sådan her. Men lige frem. Og det er fordi, det viser mennesket, du hilser på, at du føler dig ligeværdig med dem. Og mennesker, vi føler os ligeværdige med, de kan lide os. Det næste, gør du, er, at mens du hilser på vedkommende, så lægger du mærke til, hvor hårdt eller hvor blødt vedkommende trykker. Og så gengælder du trykkets styrke. Det kræver ikke ret meget øvelse, før du faktisk kan gengælde lynhurtigt. Så kan du trykke med samme styrke, eller med samme svage styrke, som andre mennesker. Det er ofte bliver spurgt, om folk siger, det, jamen hvad så med dem, der har sådan meget vagt, slasket håndtryk? Jamen man kan kun sige, at dem, der giver et slasket håndtryk, jo ikke har oplevelsen af, at de giver et slasket håndtryk. Derfor, tryk med samme styrke som den anden. Og når vi nu er ved den her berøring mellem to mennesker, så lad den anden bestemme, hvornår håndtrykket er forbi. Det er det bedste måde. Igen, du viser ligeværdighed, du viser med trykstyrken, at I er ens, og du viser med at give slip på samme tid som den anden, at I er ens. Imens du trykker den anden i hånden, så lægger du mærke til, hvad for en afstand der er imellem jer. Og så lader du den anden bestemme, hvordan afstanden skal være imellem jer. Det har noget med de personlige zoner at gøre. Den bedste måde at gøre det på, det er, at du bestemmer dig for, hvad for en afstand du har det godt med. Og så lader du den anden flytte sig, enten tættere på eller længere væk, men du bliver stående. Imens I trykker hinanden i hånden, så får du øjenkontakt. Der er rigtig mange mennesker, der hilser ved at sige goddag, ja, dag, men har øjenkontakt. Se den anden i øjnene, og sig den andens navn mindst to gange. Hvordan gør jeg det, Tony? Ja, det gør du meget enkelt ved at sige, hej, jeg hedder Tony, ja, den anden hedder Martin. Goddag, Martin. Det er godt at møde dig, Martin. Det, der sker, det er, at du for det første kan huske, hvad han hedder, bedre, hvis du siger det to gange. For det andet, så viser du den, du hilser på, at du rent faktisk har set vedkommende. Og da det vigtigste for alle mennesker til alle tider, det rent faktisk er at blive set og dem selv, så vil han få sympati for dig. Bagefter så giver du dit visitkort. Du rækker dit visitkort frem og spørger, må jeg give dig mit visitkort? Du smider det ikke på bordet, du kaster det ikke hen til ham, du siger ikke, åh, her er mit visitkort. Du giver det nærmest højtideligt til den anden, for det fortæller en historie om, hvem du er og hvad du er. Godt. Ergo, du smiler, rækker hånden lige frem, gengælder trykstyrken, giver slip, når den anden giver slip. Indstiller dig på afstanden og bliver stående i den afstand, du har det godt med at lade den anden flytte sig. Du smiler, og du siger navnet to gange. Og så giver du dit visitkort meget højtidligt, eller hvis du kan lide højtidligt, så men stille og roligt. Ikke noget med at smide det, eller sådan kigge på dit visitkort og sige, visitkort. Giv det stille og roligt, og spørg, om du må give dem det. Det er en god måde at hilse på. Det kræver måske en lille smule øvelse for dig. Men lige så snart du gør det, så vil du opleve, at du virker mere tilstedeværende, og folk vil få et positivt indtryk af dig. Rigtig god fornøjelse!